My ass.
James and some 30 seconds, if I didn't know. Husk at være med mig at follow, like og subscribe på min Twitch, YouTube og Twitter account. Jeg håber alle har en god dag og hænger med jer. Om det er morgen, evening eller night. Goodbye og vi ses.